Kan du huske, at vi mødte en, der hed Rasmus i går? For det er irriterende, mand. Det er jo helt dødt. Hvad sker der, Jan? Er du okay? Kilden? Den går overhovedet ikke rundt. Nej. Jeg kan heller ikke mærke noget, hvis du lige prøver at trække op. Sådan til. Og en sidste gang. Undskyld. Det kan sgu godt være, at jeg gik lidt over stregen. Godt være. Prøv at snakke verdens længste nå lige. Nej. Hold nu kæft. Ved du, hvad du er? Du er en voodoo-nar. Hvad mener du, Ronny? Godt at se dig. Ja, lige måde. Glad for, at du er tilbage, mand. Dejligt at være tilbage. Det kan du da se. Ja. Uden bøs. Alt det der gamle dage, mand. Ja, det lader os gå en streg over igennem det, ikke? Fuck det. Skal vi selv se boys, hvor glad det er for at se dig, mand? Er det rigtigt? 3 år lang tid. Det er meget lang tid, Det er Ronny. fandme lang tid. Slap nu lige af. Ja, ja. Skal du med på søndag? Ja, jeg skal nok tage med på søndag. Ronny, skal du med på søndag, siger jeg. Ja, jeg skal nok tage med. Derfor kan jeg lide ham der. Det er derfor. Ja? Ved du hvorfor? Fordi vi er fucking ens, Ronny, ikke? Vi er fucking ens os to. Jeg har haft en samme latterlige opvækst, samme latterlige forældre, ikke en skid overhovedet at kunne falde tilbage på, mand. Andet end os selv og vores fucking venner. Ikke? Vi er ens os to. Kan du føle det? Ja? Men det er ikke som gamle dage, Ronny. Der er sket meget, siden du var med sidst. Hvad mener du med det? Eller? Hvad jeg mener? Ja. Det er alvor nu. Hvordan? Hvordan alvor? Det er alvor. Det er jo ikke børneleg længere, Ronny. Vi er blevet ældre. Ikke? Vi gider ikke deres pis mere. De har pisset længe nok på vores grav. Ikke? Så vi skal vide, at vi kan stole på dig, hvis du skal med. Ikke? Kan vi det? Kig på mig. Ja, Du kigger ikke på mig. jo, I kan godt stole på mig. Så kig mig i øjnene og sig det. Godt stole på mig. Jeg er glad for. Det er godt at høre, Ronny. Så ses vi i morgen kl. 11 foran kiosken. Ikke? Lukker sgu da kl. 10, gør den ikke det? Eller hvad? Det er det, jeg mener, Ronny. Vi ses kl. 11.